Jeg snakker helt vildt meget. Da jeg var lille, der sagde de altid til mig, du skal da være kok eller konditor. Og folk synes, jeg er fuldstændig psykopat. Men jeg var sådan, absolut ikke. Det der sygt dårlige sorte oliven. Fucking elsker dig. Jeg hedder Emilie Kvist. Jeg er 28 år. Altså, jeg tror engang, jeg fik at vide, at jeg lavede glad mad. Jeg elsker at spise mad, hvor jeg føler mig glad og godt tilpas, men også, at det er godt for min krop. Jeg hedder Miriam Maja, og jeg er 33 år gammel, tror jeg. Min far er faktisk uddannet kok, og da jeg sagde til min mor, at jeg gerne ville være kok, så sagde min mor, at det skal du i hvert fald ikke blive. Nu er vi nede i haven. Der er vildt mange ting. Der er de her virkelig fine tagetes, de smager lidt af citrus. Jeg hedder Dagmar, og jeg er 20 år gammel, og jeg er kokkeelev. Lige nu er jeg på skole, hvor jeg går på andet hovedforløb. Der er fraktometer. Det er nice. Jeg hedder Natasha. Jeg er 24 år og er lige nu kok på Masson. Min far driller mig altid med at sige, ej, det kan man også spise. Ej, Natasha, kan man også spise det der? For jeg tit, når vi går ture, så kigger jeg meget ned i jorden og sådan, ej, prøv at se, der kan man spise det her. Eller ej, der er grøn skovsyre. Og det er lidt ligesom at finde guld. Altså, jeg bliver jo høj af at komme enten på restaurant eller hjem til nogen at spise, hvor man får enten noget fuldstændig uventet, eller noget, hvor man tænker, den var fandme lige skabet. Og det skal ikke være fine dining, to stjerner, Michelin. Det skal være god og ærlig mad, lavet af en eller anden, som bekymrer sig om det. Jeg havde sådan en idé om, at det kun var 25-årige mænd, der var kokke. Og så tænkte jeg, gud, det er jeg jo faktisk ikke særlig meget. Altså, min interesse for mad har været eksisterende siden, tror jeg, så længe jeg kan huske. Men jeg tænkte, ved du hvad, det, skal ikke, det behøver ikke at stoppe mig. Og så jeg jo faktisk, at det slet ikke kun er 25-årige mænd, der er kokke. Jeg hygger mig så meget, mens jeg er på arbejde. Jeg vil 100 gange hellere selv lave en simpel pastaret, som jeg ved, hvad der er i, end jeg vil spise noget hurtigt, som jeg ikke aner, hvor de her ting er flået ind fra. Men det der sygt dårlige sorte oliven, som er grønne oliven, der er farvet sorte, dem kan jeg virkelig godt lide. Jeg har mange guilty pleasures. Toast med blå stryns og så rød bede indeni. Vi har ikke noget slikskab herhjemme, fordi det forsvinder. Altså alt, hvad du kan proppe i en frityre, færdige produkter, der er paneret, det er jo fuldstændig overgevendt. Ej, for helvede.